Goddag og velkommen til Hotel Friheden. Hotel Friheden, det er min kone Mie og jeg, der driver det, sammen med en masse godt personale. Vi ligger på Nordbornholm i Sandkos, lige ude til kysten. Og restauranten, den er åben for morgenbuffet fra klokken 7:30 til klokken 10, hvor vi har en kæmpe stor buffet, hvor man kan få alt, hvad man har lyst til. Så om aftenen har vi åben fra klokken 18 til 21, og en gang om ugen, så har vi en grillbuffet i løbet af sommeren. Og man kan både sidde udenfor, når man spiser, man kan sidde inde i restauranten. Og så har vi en bar tilknyttet, hvor man kan komme og få en dejlig sommerdrink. På Hotel Friheden så tilbyder vi alt lige fra enkeltværelser til dobbeltværelser og til familieværelser til op til 5 personer. Ja, her der har vi så et dobbeltværelse, som er lyst og venligt. Der er dobbeltseng, og det er boksmadrasser, vi har på alle værelser, så man får en god nattesøvn. Så har vi på alle værelser trådløst internet, som er gratis for hotellets gæster. Der er fladskærms-tv på alle værelser med en masse kanaler, som man kan vælge med. Og så er alle dobbeltværelser, de har mulighed for opredning til op til 2 personer. Således at der er mulighed for, at der kan sove 2 voksne og 2 børn på et dobbeltværelse. Og så har vi dejlig balkon eller terrasse. Familieværelserne, de er mellem 55 og 65 kvadratmeter, så man råder over rigtig mange kvadratmeter. Hej, jeg hedder Tanja. Hotel Friheden har helt sit eget wellnesscenter. Her er swimmingpool og sauna, og vores gæster kan få forskellige slags massage, fodpleje, kropspleje og dejlige ansigtspleje.